Så kører den. Ja, jamen jeg vil starte med at læse lidt op her fra min bog af, så kan vi tage den hen ad vejen, og I skal bare bryde ind, hvis der er et eller andet, I vil spørge om. Jeg går ned til lidt om min fortid. Før jeg mødte de tre principper, svingede mit humør en del, og jeg havde perioder, hvor jeg nærmest var depressiv. Jeg kæmpede meget for at finde min plads i livet, og jeg følte, at jeg kun gik halvt tilfreds igennem det. Jeg vidste på en måde, at der var noget mere i det, men kunne ikke fange hvad. Ved tilfælde fik jeg et job i Norges Røde Kors i en alder af 24 år. Jeg var uddannet lastvognsmekaniker og soldat ved hæren, men det var bestemt ikke min rette hylde. I Røde Kors arbejdede jeg med asylansøgere og trives virkelig godt med det. Jeg oplevede stor udvikling og en handlekraft, jeg ikke havde mærket før, og et stort nærvær. Denne kraft gav mig en følelse af, at det her kan jeg bare, og jeg følte, at tingene og hjælpen kom til mig efterhånden, som jeg havde brug for det. Efter 8 måneders ansættelse på Norges daværende hårdeste asylcenter, blev jeg spurgt om, om jeg ville påtage mig lederstillingen. Hvad for noget? Nej tak, tænkte jeg først. Men så gjorde jeg det alligevel, bare et andet sted. Der var sådan lige en proces med det. Men ja. Jeg overtog jobbet 2 steder, som inden for et halvt år skulle lukkes ned. Jeg fik meget ros for mit arbejde, både fra hovedkontoret og fra asylansøgerne. Og jeg var dygtig til det. Jeg nød bare livet, mit arbejde, og havde tillid til at det hele og til mig selv. Jeg havde penge på kontoen, så selv mellem jobbene hyggede jeg mig bare. Jeg havde en oplevelse af, at livet nok skulle folde sig godt ud, og selvom jeg ikke lige kunne se vejen på daværende tidspunkt, så havde jeg alligevel tillid, og mulighederne ville vise sig. Så der kom endnu en opringning med endnu en stilling. Livet var skønt. Den nye stilling var i Danmark, og ikke som leder, men som centermedarbejder. Da jeg nu skulle flytte tilbage til Danmark, blev jeg dog noget usikker, for jeg havde jo ikke den rette uddannelse til at bestride en lignende lederstilling i Danmark, hvor der i høj grad kræves uddannelse og diplomer. Jeg trives ikke med det nye job. Min måde at arbejde med mennesker og asylansøgere i det her tilfælde og medarbejder på, var meget anderledes end den måde, der var kultur for på dette sted. Det endte med en opsigelse og arbejdsløshed. Herefter tog jeg jobs udelukkende for pengenes skyld, og der gik mange år uden at kunne finde det fantastiske liv, jeg havde oplevet at have i Norge. Til stor frustration. Jeg begyndte at gå en masse terapi og selvudviklingskurser og tog en uddannelse som krops- og gestaltterapeut. Det var i håbet om at finde tilbage til min indre styrke og livsløst. Men ak, al den søgen gav ikke noget resultat. Jeg fandt ikke tilbage til min indre ro og glæde og virkelyst og tillid til livet, som jeg havde oplevet i Norge. Tiden op til, jeg mødte de tre principper. Mit arbejde var pædagogisk art. Jeg havde også påtaget mig erhvervet som arbejdsmiljørepræsentant og sad i medudvalget, medbestemmelse og medindflydelse. Jeg var træt af min daglige ledelse, som på alle måder virkede uinteresseret i, at der skulle være et godt arbejdsmiljø på arbejdspladsen. Det havde ellers været en super god arbejdsplads, men på grund af nedskæringer igen, stoppede min daglige leder, og vi fik en ny, og så en til. En dag, da min sidste leder gav mig endnu et hak i tuden offentligt, selvom jeg helt stille og roligt havde gjort opmærksom på noget, der var arbejdsmiljømæssigt og som der skulle tages hånd om, fik jeg nok. Jeg kunne genkende stresssymptomerne. Jeg havde været stressramt en gang tidligere i en kortere periode, så jeg var nødt til at sige fra. Min leder spurgte, om jeg ville til psykolog igennem virksomhedens healthcare-ordning, hvilket jeg takkede jer til. Det var ikke, fordi jeg følte, jeg havde brug for det i forhold til min stress. Jeg havde brug for en pause til at finde et andet job, og jeg håbede stadig på at finde min rette hylde, bare væk fra den arbejdsplads. Da jeg søgte efter en psykolog, kunne jeg ikke få en tid i Korsør. Jeg boede, hvor jeg boede, og helst ville have en. Jeg ville også helst have en mand, men jeg kunne kun finde en tid i Slagelse hos en psykolog ved navn Mette Louise Holland. Så med lidt øv-øv fornemmelse tog jeg afsted til hende. Dette besøg kom dog til at ændre min oplevelse af mange ting i mit liv, og fik mange ting til at falde på plads og give mening igen. Ikke mindst
vendte livsløsten tilbage. Jeg fik igen kontakt til livets flow, som da jeg boede i Norge. Selvfølgelig på en anden måde, men ja. Hos Mette Louise brugte jeg det meste af den første time på at fortælle, hvad jeg tænkte om ledelse og min undren over, hvordan det dog kunne være så svært for min daglige leder at få det bedste ud af sit personale, i stedet for at nedbryde arbejdsglæden så kraftigt. Mette Louise kunne mærke min passion for emnet og sagde, at jeg var ansat, hvis det havde været en jobsamtale. Og så spurgte hun, om jeg ville høre noget nyt. Bing, sagde det. Uden at hun nåede at sige noget, jeg kunne genkende energien uden om mit intellekt, og noget nyt åbnede sig i mig. Jeg så noget nyt, at den livskraft, der bor i os mennesker, er den samme, som er i planter. At vi udspringer af det samme, at der ingen forskel er på os mennesker, på planter og dyr, og der ingen adskillelse er. Vi er skabt af den samme livskraft. Jeg blev fyldt med kærlighed og havde en fred inden i mig, som jeg ikke husker, jeg havde haft før. Jeg havde tillid til, at livet er, som det skal være, og at der kommer det til mig, jeg har brug for. Min tidsfornemmelse var væk, og jeg fik drømme om natten, der viste, at det maskuline og feminine mødtes på en for mig meget ret vild måde. Jeg blev fyldt med kærlighed og en fred og en taknemmelighed inden i mig i lang tid efter. Det var virkelig en vild oplevelse, det må jeg sige. ja. Efter et par dage skulle jeg have familiebesøg til spisning, cirka 10 personer. Jeg plejede ikke at gøre sådan noget, eller kunne gøre det godt nok. Jeg gik altid i præstationsmode og fik præstationsangst, og af samme grund inviterede jeg sjældent. Men denne gang forberedte kæresten og jeg det stille og roligt, det som kunne forberedes dagen før, og næste dag resten, og vi nåede det hele, uden jeg fik den mindste smule nervøsitet. Det var ligefrem hyggeligt. Det var en meget markant forandring for mig. Alt var forandret, da jeg kom op til Mette Louise næste gang. Hun startede med at sige, at hun nok lige måtte fortælle mig om de tre principper. Der anede jeg jo ikke noget som helst om, hvad der foregik, og det var en mærkelig periode, fordi alting var forandret, og jeg anede ikke noget om, hvad der foregik. Ja. Noget af det, jeg hørte hende fortælle om, var princippet tanke. At vi nogle gange uskyldigt kommer til at holde fast i tankemønstre, som ikke bare er hjælpsomme for os, fordi vi ikke ved, at vi bare kan give slip på dem. At vi ofte tror, at vores tanker er sandheder, bare fordi de er i vores hoveder. Vi behøver ikke at tage dem så alvorligt, som vi ofte gør. Jeg hørte, at når vi bare lader tanker være tanker, og ikke holder så meget fast i dem, og lader dem flyde i deres naturlige flow, så kommer der friske nye tanker til os, med inspiration og indsigt i forhold til det, vi bøvler med. Og det kan blive, det kan blandt andet tit føles som, nå ja, eller selvfølgelig, eller der var løsningen. Nu læser jeg, eller der er de der tre principper der, men jeg vil lige sige her i forhold til det der, da jeg arbejdede i Norge, der havde jeg sådan ligesom en tilgang til, eller det fik jeg, da jeg var leder. Jeg fik sådan en tilgang, at jeg kunne sætte mig ned, og så kunne jeg ligesom, hvis jeg havde nogle virkelige problemer, jeg ikke rigtig kunne se mig ud af, så kunne jeg sætte mig ned og ligesom sige til det, der var omkring mig, at jeg vidste, der var et eller andet, og jeg havde virkelig brug for et svar. Og det skulle altså ikke være et svar, der skulle tydes i kaffekopper, og hvad ved jeg. Jeg havde brug for noget, der var helt konkret. Og så fik jeg simpelthen et svar hver gang, som om der stod en her bag ved mig og sagde det. Og hver gang, så var det bare sådan, nå ja, selvfølgelig. Og så var det bare videre. Altså det var ligesom no big deal på en eller anden måde, ikke? Men sådan set i bagspejlet, så var det da en kæmpe ting. Men det blev deroppe i Norge. Det kom ikke med. Og det tror jeg var meget på grund af min usikkerhed om at skulle tilbage til Danmark, og jeg røg ud af den der tillid til det hele. Jeg vil lige springe over det med, hvad jeg har så af livskraft og princippet bevidsthed. Efter jeg støttede på de tre principper, er mit humør blevet meget mere stabilt, og når jeg engang imellem får et dyk, går der ikke længe, før jeg er op igen. Til forskel fra før ved jeg nu, at det kun er mine tanker, der spiller mig et pus.
når jeg får et humørdyk. Jeg lægger ikke længere den samme sandhedsværdi i tankerne, som jeg gjorde før. Jeg kan nu se, at det ikke var min daværende leder, der gjorde mig stresset, men mine tanker om det, hun gjorde, der gjorde mig stresset. Igennem 3P-forståelsen har jeg fundet en hvilen i livet i mig selv, hvor jeg kan mærke, at jeg bliver guidet og kan læne mig tilbage i tilliden igen. Jeg ved nu, at når jeg er i tilliden, så kan livet leve mig. Der kommer stadig udfordringer og svære oplevelser, men jeg prøver blot at følge de impulser, der kommer fra et roligt sted inden i mig. Og så ser jeg, hvor det fører mig hen. Jeg har nu fået et fantastisk dejligt liv. Jeg kan mærke, at der er noget på vej i mit liv, som stille og roligt åbner sig for mig. Om det er et lille eller et stort, spiller ingen rolle. Bare jeg er i synk med livet. Jeg har et overskud på alle planer, som jeg ikke har haft siden Norge, og der er nu rigtig meget, jeg har lyst til og brænder for, og det er super dejligt. Det var der ikke meget af førhen. At dele 3P er en af tingene, som giver mig så meget tilbage, så det alene er det hele værd. Ja. Der var lige et eller andet, jeg tænkte på her undervejs. Skal lige se. Ja, det kan vi tage bagefter. Jeg tager lige den sidste ting her. En lille oplevelse. Min første og helt store indsigt kom til mig uden at have læst noget om 3P. Uden uddannelse og uden at jeg fik noget fortalt om, hvordan man formidler de tre principper, eller hvad det var for principper. Jeg fangede det, fordi Mette Louise var der i sig selv, og det mindede mig om mit sted af medfødt mental sundhed. I forbindelse med, at en borger, jeg arbejdede med, skulle på besøg hos sin far og kæreste, kom der noget familie med to børn ind ad døren, som jeg aldrig havde mødt. Jeg kunne virkelig mærke, at jeg var et godt sted i mig selv, 3P-mode, og hilste bevidst på børnene fra dette rolige og meget nærværende sted inden i mig selv, og gav hånden til dem begge og så dem direkte i øjnene. Pigen, cirka 4 år, gik derefter ned og satte sig ved bordet ved sine forældre. Der gik kun 1-2 minutter, så kom hun tilbage og gav mig et kram. Det lod til, min tolkning, hvem ved, at hun havde mærket, var blevet mindet om sin egen livskraft, kærlighed og nærvær på samme måde, som jeg selv havde fanget det til at starte med, nonverbalt stort. Det er sådan set det. Det er meget underligt. Det er altså første gang, jeg har det med her på, det føles virkelig underligt, og jeg tror, jeg kravler tilbage til de gamle. Sådan, så kan jeg bedre høre, hvad der foregår. Ja. Det var noget af en omvæltning for mig, men det har det jo også været for jer andre. Men jeg havde slet ikke set den komme, fordi jeg søgte sådan set ikke rigtig noget, dengang jeg skulle op til Mette Louise. Og jeg havde sådan en mistillid til psykologer. Jeg havde mødt en del psykologer, også i Røde Kors regi. Jeg kunne se på mange af dem, at de havde ikke arbejdet med sig selv, så derfor så var det jo svært for dem også at guide andre folk hen et godt sted ind i sig selv. Jeg havde dog mødt et par stykker, som en, der også dyrkede Tai Chi, og en, der tog en alternativ uddannelse. Og det hjalp meget på det. Men da jeg kom op til Mette Louise, der var det sådan, ja, vi spiller lidt skuespillet, og så ser vi, hvad der sker. Men jeg blev godt nok klogere. Ja. Har I nogen spørgsmål eller kommentar til noget af det, jeg har læst op? Altså, vi
Vi er så få, så I kan bare unmute jer selv, hvis I vil sige noget. Men ellers så kan jeg huske, altså jeg kan huske den der fornemmelse af, at da jeg kom op til Mette Louise anden gang igen, jeg var totalt forelsket i alt og alle, og i Mette Louise, og i hendes sted, og da jeg mødte Jakob et stykke tid efter, også i ham, og det hele var, det var helt vildt. Ja, og jeg fik en masse indsigt, og jeg kunne ligesom se, det var ligesom om, at det der med kærlighed, altså da jeg var midt i den der kæmpe kærlighedsfølelse der, der kunne jeg sådan se, at det var nærmest tabu i vores land at være kærlige over for hinanden og være i hjertet. At især som mænd, så er det tit noget, man ikke gør for meget i. Der skal jo også skrues på bil og sådan noget, så det har man ikke tid til. Så ja, det var en meget vild tid lige der bagefter. Ja. Hvordan er det nu? Altså, det er ikke helt på samme måde, men indimellem så åbner det sig. Jeg vil sige, at der kommer mere og mere sådan en stor følelse af, at hvile inde i mig selv. Også selvom jeg for eksempel, som nu er lidt nervøs og sådan noget, men samtidig så kan jeg mærke, at der er et sted inde i mig, hvor jeg bare er helt i ro og har det godt. Så jeg kører sådan tit og ofte sådan lidt i to spor. Og det er sådan set fint nok. Og så oplever jeg meget den der tillid til, at tingene nok skal gå. Altså, som nogen af jer i hvert fald ved, sådan helt kort fortalt, så blev jeg på et tidspunkt arbejdsløs. Og valgte med vilje at sige jobbet op. Jeg havde et nyt job, jeg havde fået, og det kunne mærke, det skulle jeg ikke. Og så levede jeg lidt af opsparingen, og jeg tog sådan, jeg tror det var 6 uger, og havde bare tillid til, at det nok skulle fungere. Og så på et tidspunkt kunne jeg godt se, at der skulle altså lidt indkomst til, og jeg var også begyndt at få sådan lidt presset af økonomien og sådan noget, men så på 3P-weekenden, så fik jeg en indsigt lige midt i, at der var en anden, der var ved at fortælle om noget, så kunne jeg se, at jeg havde ligesom trådt ud på en vadesten, uden at have en plan om, hvor jeg skulle hen. Jeg havde bare sluppet arbejdslivet, og så da jeg stod der, så havde jeg sådan set lidt ambitioner, som kørte. Så jeg havde løftet det næste ben, selvom den næste vadesten ikke var dukket op. Og det var det, jeg ligesom så, og så kunne jeg se, at jeg skal jo bare tilbage og blive stående på den, jeg står på, fordi den, jeg stod på, den hed forandring, og det føles totalt godt og totalt sikker land. Så der gik jeg tilbage til, og så var der fuldstændig ro på fra det ene øjeblik til det andet, midt i, at der var en anden, der var ved at fortælle om et eller andet. Så nu lever jeg sådan, tager vikariater hver anden uge, og hver anden uge, der sidder jeg og spiller en masse musik, og skal have lavet en CD, som Christian var sød og prægt til mig at sige, om ikke det var det, jeg skulle lave her i de her tider. Og samtidig så er jeg ved at lave noget coaching virksomhed, som jeg er ved at lave hjemmeside med og sådan noget, så jeg har, altså jeg har sindssygt travlt, men det er rigtig godt, og det giver ikke så mange penge lige for øjeblikket, men det kører sådan set fint nok alligevel, så det er godt nok. Og den der tillid til livet og til at det hele det nok skal gå, det gør lige pludselig, at der kan åbne sig andre veje. Jeg har i mange, mange år ønsket at skulle skifte fra at arbejde det pædagogiske til noget andet, og det har ligesom ikke rigtig kunne lade sig gøre. Jeg havnede i de samme stillinger hver gang, og jeg er også blevet spurgt, om ikke jeg vil
være, hvad hedder sådan noget, teamleder og sådan noget, men nej tak. Nej, jeg skal heller ikke mere, jeg skal en anden vej, så ja. Jeg ved ikke, om det var svar på dit spørgsmål, Helle. Jo, så meget fint. Da du læste om at tage fra Norge, ja. Så fik jeg simpelthen sådan et, altså der slog du hjernen til, ikke? Jo. Ja. Det var også en hård ting at komme tilbage fra Norge af. Jamen jeg tænker, du kom simpelthen bare så meget til at stå i vejen, ikke? Altså. Mm. Du har selvfølgelig selv beskrevet det, men det var bare så tydeligt, da du læste op, hvordan du lige pludselig bare kom til at stå i vejen for dig selv og tumle rundt over dine egne ben, ikke? Jo. Hvor, ja, kom virkelig til. Ja. Ja, men det, og det, jeg havde fuldstændig den der følelse af, at jeg har ikke de kvalifikationer til, der skal til at fortsætte det her. Og jeg havde jo fået så meget positiv feedback på det job, jeg havde gjort, og var gået fra at være på Norges mest belastede center til at komme til et sted, hvor der var smadret ruder sådan ugentligt og alt muligt ballade, og til at jeg sad og kiggede ud af vinduet og kedede mig og tænkte tilbage til Skarslia og min gode tid der i det vilde Texas. fordi tingene bare gik, som de skulle, og der var ikke rigtig det store. Og så da jeg skulle tilbage til Danmark der skulle jeg have været stoppet op, ikke? Jeg skulle have taget ind til mine kammerater, så skulle jeg have slappet af, som jeg plejede at gøre, ikke? Men tingene sker, som de skal ske, så det var der en god grund til. Og det gav en helvedes lang omvej, men det har jeg lært noget af. Jeg tvivler på, at jeg glemmer den der tilliden til livet igen. Og det er også lidt sjovt, det der med at dele. Altså dele de tre principper, det er ikke det, der har lykkes mig mest. Det er der, hvor jeg sådan set har prøvet mindst på det. Den der lille pige, ja, jeg vidste godt, at jeg ville dele, altså møde hende derfra, men jeg havde ikke lige set det komme. Og min leder i huset, eller ikke leder, men hende, chefens kone, er hende, der laver supervision. Og hun kom hen til mig en dag, hvor jeg sad. Jeg havde en borger, som kom derude på Godset, hvor hovedkontoret er. Og han sad så inde med sin computer, og så sad jeg og havde lidt pause, og sad og læste i en 3P-bog. Så kom hun og spurgte, hvad det var, jeg læste, og så var jeg sådan lidt modvillig, for jeg havde prøvet at dele det med nogle af mine venner, og der var sgu ikke nogen, der gad at høre noget. Så jeg sådan, gad det sgu ikke rigtig mere, så jeg sagde til hende, ja, jeg ved ikke rigtig, altså jeg kan godt sige det ene princip, men altså jeg vil ikke rigtig sige så meget ellers, men hun var bare sådan, what, man, kom med det. Så blev hendes nysgerrighed virkelig vækket, ikke? Og så sagde jeg bare, ja, men det har noget at gøre med, at tanker skaber følelser. Og så havde det bare sagt, kling, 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 rundt om hendes hoved. Så havde hun sådan set sådan nogle små lysglimt, og så var hendes verden også forandret. Så det var meget spændende. Hun bruger det i dag nu til sin supervision. Og jeg kan jo følge med i at se, hvordan det fungerer, fordi at altså, og kan bidrage med det også, ikke? Nu er jeg så ikke med til supervision mere, nu er jeg vikar, så er man ikke med til det, men jeg holdt også et oplæg der, så hun bad mig om at holde et oplæg, men det var nok lige tidligt nok for mig at gøre det, men jeg sprang ud i det, sådan er det bare. Der er ingen grund til andet end bare at springe ud i tingene, så se, hvad der sker. Så det gør jeg. Med bævende læber nogle gange, men hvad fanden. Der sker jo ikke noget ved det. Hvordan gik det så, da du sprang ud? Jamen altså, det gik, det gik, der var ikke så mange, der hørte så meget godt, men der var nogen, der gjorde, der var nogen, der kom bagefter. Også nogle af dem, jeg ikke havde forventet, der kom og sagde, hvad, jeg har en datter, og sådan og sådan. Men
Men der var to især, som virkelig havde modstand på det her. Og den ene, han næsten troede mig bagefter. Og det sjove, det var, at jeg var helt okay med, at de havde den der modstand. Altså, det var okay. Vi snakkede bare om det, eller det gjorde jeg. De havde nok lidt mere gang i noget kamp, men det var okay for mig. Og det var faktisk en rigtig god oplevelse. Altså, det gav jo også lidt tillid til, at jeg kunne være i det, ikke? Og så var jeg så lidt heldig, fordi at Jane der, min supervisor der, hun var jo så med der, og hun støttede mig lidt undervejs, fordi hun mindede mig lige om, at ja, man kan jo godt ryge ind i argumentationen, så tænker jeg, nå ja, ud af den, og så var jeg klar igen, ikke? Så det var fint. Men det var da en, jeg ved ikke, hvor mange vi har været, en 20-30 stykker eller sådan et eller andet. Så det var rigtig fint. Jeg blev jo også spurgt, om jeg ville være med til at skrive i den første bog, men der følte jeg mig ikke klar. Der var jeg dog godt klar over, at der var jeg ikke klar. Og det tror jeg var meget godt, fordi da jeg så skrev det her kapitel her, da jeg hørte om det, så havde jeg næsten skrevet det, jeg har skrevet her. Der var lige nogle rettelser og noget tilføjelser, noget uddybning og sådan noget. Som med Lotte som sparringspartner til det, men den kom næsten af sig selv, det kapitel der, det var meget dejligt. Og jeg må sige, jeg havde aldrig nogensinde forestillet mig, at jeg skulle skrive et kapitel til en bog. Det havde jeg virkelig ikke. Ja. Overvejer du nu at gå i gang med at skrive en bog? Måske. Altså, jeg har lavet så mange mærkelige ting i mit liv, så folk de ville tro, at jeg var åndssvag. Men jeg har boet i alt fra kolonihæver til skurvogne til sommerhus til ja, alt muligt. Rejst rundt i Europa i en gammel bus fra 65 af og alt muligt mærkeligt. Så været i lære hos en indiansk medicinmand, Nomaduinda Hawk og ja, men alt muligt. En gang undervist i krystalhealing, fordi min lærer blev syg, så blev jeg spurgt, om jeg ikke kunne gøre det. Jo, det kan jeg da godt, og så gjorde jeg det. Jamen alt muligt, altså virkelig. Så jeg har der er noget, der ligger og rumsterer, men nu må vi se. Ja, Victoria? Nå, du vil ikke sige noget. Nej. Jeg synes, at det du sagde med, at man skal ikke indlade sig i diskussioner, er rigtig, rigtig relevant. Ja, ja. Kan du uddybe det lidt, eller var det den der oplevelse, du havde der? Var det de der to gutter, som var på vej ind i diskussionen med dig, eller hvad? Ja, det var både en mand og en kvinde. Og manden vidste jeg godt, at han var... Ham havde jeg i et andet job mødt før, og jeg vidste godt, at han var i en kategori helt for sig selv. Men meget sød inde bag ved alt det der, ikke? Meget sød inde bag ved alt det der. Min oplevelse blev, at jeg havde ikke noget på spil. Jeg havde ikke noget på spil, fordi at, altså, de kunne jo... Ja, jeg prøvede ikke at presse noget ned i halsen på dem. De kunne jo vælge at gå, hvis de ville, for den sags skyld. Så derfor havde jeg ikke sådan brug for at overbevise dem. Jeg ville bare dele, hvad jeg selv vidste, og hvad jeg selv havde set. Det var ligesom, at der kunne jeg ikke rigtig røres. Der havde jeg bare fred med at sige det, og havde det okay med, at de havde al den der modstand og det der, og prøvede sådan ligesom på at bidrage med et eller andet til dem, især til kvinden, der var der, fordi at hun var virkelig trækket over det og sådan noget, så jeg prøvede ligesom på at løsne det lidt op for hende, så hun kunne måske se et eller andet, men det tror jeg ikke rigtigt. Jeg har ikke set hende siden, så. I sidste ende har de jo hørt et eller andet. Ja, det har de. Ja. Jo, jeg så hende forresten noget tid efter, og der havde hun altså et noget blidere udtryk i ansigtet, end hun plejede at have. Så jeg tænkte, ja, der var nok snede sig noget ind alligevel. Så, ja.
Men det er meget dejligt det der med at opleve, at folk kan have alle mulige ting og sager imod det og alt muligt, og man kan bare gå, eller de kan bare gå, eller altså, ja, der er ikke noget, hvor jeg førhen, altså når jeg stødte på et eller andet førhen, så prædikede jeg jo, som jeg ved ikke hvad, og hvis folk ikke gad at høre det, så var det jo næsten en katastrofe, ikke? Men ja, det, der har jeg slet ikke mere. Det er sådan set meget dejligt. Jamen, jeg tænker da også, at det her er jo ikke noget, der skal diskuteres. Nej. men også altså folk, der kommer til et foredrag og på forhånd er skeptiske. Ja. Og så har den der blokering, de er jo slet ikke klar til at høre noget nyt. Nej. Altså, så de ser jo ikke det, der kan blive set. Nej. Med udgangspunktet, altså. Nej. Og de var der jo også i arbejdshøje med, ikke? Så det var et møde, de skulle være til, ikke? Så det er også lidt en anden måde at gøre det på, men på den anden side, altså hvis der var en, der virkelig poppede op, så kunne det jo godt være, at de begyndte at undre sig, ikke? Men nu er man sådan rundt omkring i forskellige huse, så det, og især efter corona her, så ses vi ikke til de der store møder mere, som vi gjorde førhen. Men jeg ved da, at der er i hvert fald 4, 5, 6, der går meget op i det. Og der var nogle af dem, der var med til det der. Der var en af dem, som er en kollega, og som blev leder på teamleder et sted. Efterfølgende, efter vi havde arbejdet sammen. Og vi er begge to på Natashas uddannelse nu, og er, hvad hedder det, sparringspartner nu sammen. Så det fungerer rigtig godt. Så det kommer lige så stille. Hvad vil du sige, Christian? Jeg vil netop sige det der, at når I er en begyndende skare i det der sted der, så kan det ikke undgås at sprede sig. Nej, lige præcis. Og det er, og jeg synes, det er utrolig spændende, altså at se, hvordan det kan udvikle sig inden for sådan en organisation, fordi det kan du med den viden bruge i forskellige andre sammenhænge også. Ja, lige præcis. Ja, prafuldt. Og hvad sagde du til sidst? Det der med at så et frø. Ja, ja. Ja, lige præcis. Det er ikke andet. Jeg har også prøvet ved nogle af de borgere, vi arbejder med. Jeg kom lidt på en med misbrug, men som prøver at have, altså sluppet det i et stykke tid nu i hvert fald, ikke? Men han er lidt fejlplaceret hos os, men nu har de valgt at beholde ham. Men det kræver for meget af mig, så jeg skal tilbage i nogle af de timer, jeg har været i før som vikar, men det fylder for meget i min hverdag. Jeg har for mange projekter kørende her til, at jeg kan have noget, der fylder ud over arbejdstiden. Der var den ene dag, jeg kom hjem efter at have haft en døgnvagt hos ham, og der var jeg helt færdig hele dagen efter. Det går slet ikke. Det har jeg ikke tid til. Jeg har dårlig tid til at holde mig en fridag indimellem, så... Men jeg prøver sådan drypvis at komme lidt med noget og sådan noget. Det er jo, ja, det er et langtidsprojekt med sådan nogle folk der. Så. Jeg har faktisk et andet spørgsmål til dig. Det er, har du bemærket, om den tilstand, du er i, når du er i den der 3P-tilstand, har haft nogen positiv afsmittende effekt på din musik? I høj grad, ja. Godt, du spørger om det. Ja, i høj grad. Altså... For at tage det helt fra bunden af, så da jeg lærte at spille guitar, der var det helt mekanisk. Altså jeg havde ikke en rytme i min krop, og jeg vidste ikke, at rytmen hørte til ind i kroppen. Jeg troede, den hørte til op i øverste etage. Så jeg har knoklet helt fra mine teenageår, faktisk allerede fra før teenagealderen, der lærte jeg 3 akkorder. Men så var der sådan en pause på en 10 år, og så ja, så
lærte jeg noget fingerspil, og det kører sådan lidt af sig selv og sådan noget, men så fik jeg en lærer, der var uddannet i USA, og han forstod at få det ind i kroppen. Og det var en rigtig fed ting, fordi så begyndte jeg at spille anderledes. Men så udviklede det sig ikke rigtigt til noget, og så holdt jeg en 10 års pause, hvor jeg ikke brugte det til noget og solgte alt, jeg havde guitar og det hele. Og så, året før jeg flyttede tilbage til Sjælland fra Jylland af her for en, ja, 14 tror jeg det var, så købte jeg en guitar igen, og så er så kommet i gang igen. Og så på et tidspunkt, så skete der det underligt, at på mine hylder her, der begyndte at stå sådan noget, der hedder PA-anlæg. Og PA-anlæg, det er sådan noget, man bruger, når man skal ud og optræde. Og jeg kendte jo ikke nogen, der skulle ud og optræde, men der var en eller anden, der købte det. Så det stod herinde, og jeg tænkte, hvad fanden er det, jeg har gang i? Men jeg købte ting og sager og alt muligt, og jeg vidste ikke noget om det, fordi jeg altid bare spillede akustisk. Så jeg købte alt muligt mærkeligt, og der kom mere og mere. Og så på et tidspunkt, så tænkte jeg, jamen det kan sgu da godt være, det er det, jeg skal. Fordi det virker lidt sådan. Og så begyndte jeg sådan at få lidt feedback fra nogle folk af. Det havde jeg ikke rigtig fået førhen. Der havde jeg bare spillet, og det havde været sådan noget fælles noget, og tjuhaj og hygge. Men nu fik jeg folk, der sådan sagde, at det lød altså rigtig godt, og sådan noget af dine, og det kan sgu være svært at høre, når man selv spiller og synger. Altså. Så jeg begyndte sådan at få lidt tillid til, at det kan da godt være, at det kan bruges til noget af det her. Og, sådan noget. Og nu har jeg så været ude og investere for små 10.000 i noget endnu bedre anlæg og fået solgt det andet, jeg havde købt. Men hele den proces har jo gjort, at jeg har fået mere og mere forstand på det. Og så begyndte jeg at opleve, at jeg sad og spillede og sang i mikrofonen her. Og så, så oplevede jeg lige pludselig, at jeg var totalt i 3P-mode. Og jeg havde det virkelig godt. Altså, og så slog det mig bare, at altså, hvis jeg kan give det videre, så ville det være mega fedt. Men der har jeg jo så haft min angst som, og sceneskræk, som jeg har haft, selvom jeg har spillet meget teater i min ungdom, og revyer, og haft hovedrollen lidt på sådan noget revynåde og sådan noget, altså virkelig har været i gang i den, så har jeg for musikken og sangen, det er lidt mere sårbart, så der har jeg altid haft noget mere angst for det. Og det har så gjort, at jeg har haft sådan en 14 dage, 3 uger, hvor min angst virkelig blev fremprovokeret, også i kraft af, at jeg skulle starte med at arbejde med ham der var misbruger, som på et splitsekund hang helt op under loftet med hovedet op igennem nærmest, og så var han nede igen, og så var han op igen, og altså det var sådan meget, det hele det blev rystet inde i mig. Men så på et tidspunkt, så faldt det til ro, da jeg ligesom så, at jamen, jeg var jo okay samtidig med, altså jeg havde de der to spor. Og så faldt det helt til ro, det var faktisk på en 3P Zoom. Jeg bare valgte at dele det, at det var der, jeg sad. Og så, da jeg gik i seng om aftenen, så tænkte jeg, hvor fanden blev den der angst af? Så var den væk. Og der kommer stadigvæk lidt op igen, men det er slet ikke i samme grad, som det var i den der periode der. Men det bliver sikkert lidt en udfordring, men jeg kan mærke, at jeg er blevet mere og mere tryg ved at være utryg. Og det fylder ikke ret meget. Altså når jeg skulle lave de her webinarer her, Zoom og det her, så har jeg også været mega nervøs og sådan noget lignende. Men nu har jeg siddet og spillet guitar, så havde jeg mit ur til at ringe et kvarter før, så jeg var sikker på, at jeg huskede det til tiden. Og så var det bare ind og tænde det hele, ikke? Så var Christian klar, så kunne vi sidde og hyggeslude også. Så det er jo en helt anden verden, end jeg har været i før. Så jeg tænker, det skal nok gå. Det går, sådan er det. Men så må vi se, hvor populært det bliver og sådan noget lignende. Og nu skal jeg så have lavet den der CD, men nu jeg er ved at købe mig noget mere grej, noget computer, noget der kan optage og sådan noget, og så skal jeg have noget hjælp til nogle hjemmesider og noget forskelligt.
Så vil jeg lave mig en CD og prøve at se, hvad der sker ved det. Det er jo sådan lidt mere på tryg afstand af folk, der kan kaste tomater op og sådan noget. Så ja, det bliver meget sjovt. Tak for din historie, Lars. Ja, selv tak. Jeg synes, at der er en ting, der sådan rigtig meget går igen, både i din historie og selvfølgelig også i bogens titel, og for mig selv, når alt ting lykkes, det er det ord, der hedder tillid. Ja. Det er sådan trylleformularen i det hele. Ja. Du fortæller om, at du tager til Mette Louise fuld af fordomme, ja, og i virkeligheden også skepsis og mistillid. Ja. Og alligevel siger det bing, allerede inden hun har sagt lukket munden op. Ja. Hvad pokker skete der? Jamen, jeg tror, der skete det. Altså, det kan lyde lidt åndssvagt, men da jeg var leder i Norges Røde Kors, der havde jeg simpelthen en anden motor inde i mig. Altså, det var 380 heste, og jeg var ikke bleg for at virkelig sige min mening over for ledelsen, og banke i bordet, og tage konflikter. Altså, jeg kan huske, at jeg løste en konflikt ved, samtidig med, at jeg lå og lavede bil, fordi jeg havde fri. Så var jeg i gang med at lave en bil med et gammelt søm og en hammer. Og så kom der nogle af de her folk ud og klagede over kokkene, de norske kokke, og så sagde jeg nogle ting til dem, og så sendte jeg dem ind, og så kom de norske kokke ud. Og frem og tilbage, mens jeg lå og lavede den her bil her, løste jeg den der konflikt. Og en anden konflikt, jeg havde, hvor der havde været kniv fremme, og sådan noget lignende, jeg blev kaldt ind om sent om aftenen. Der lukkede jeg dem inde på kontoret sammen med mig og nogen, der kunne oversætte, og så sad vi der, og så sagde jeg, at vi kommer ikke ud af det her kontor, før at det her det er løst, og vi endte med at sidde og have det sjovt og grine og snakke om alt muligt andet også. Jeg havde virkelig en kraft, der ville noget. Og da jeg så kom op, og jeg kom til at brænde rigtig meget for ledelse, fordi at jeg var 24 år, da jeg lige pludselig sad der og skulle være leder over for både nogen, der var meget ældre end mig, og ja, jeg kunne være barnebarn til nogle af dem, og så videre, ikke? Og det gik fantastisk godt, og da jeg skulle rejse derfra, der ville de rigtig gerne have, at jeg blev de der asylansøger, og så videre, ikke? Men det skulle overgå til noget kommunalt noget, og der havde jeg gjort mig en lille smule upopulær. Så jeg havde været på Lindsmannskontoret, politistationen, fordi de ikke helt var tilfredse med nogle ting, men det er nu lige meget, det var godt nok det, jeg gjorde, så, men da jeg så sad derovre for Mette Louise, og fortalte om, hvordan jeg så ledelse, og så videre, så kom den der branden frem igen, så jeg tror, at jeg var, altså der var direkte kontakt, hul igennem der, og jeg tror, det var det, der gjorde, at jeg hørte det så kraftigt, som jeg gjorde. Altså, jeg bare fangede hendes energi, fordi jeg selv var i den energi, sådan set, allerede der. Og det er jo ikke sådan en energi, man lige kan bestille. Det havde været dejligt. Men jeg tror, det var det, der skete. Det var meget vildt. Og jeg var med stor undring, jeg fortalte hende det, men det er selvfølgelig også med stor glæde, ikke? Men jeg anede ikke, at det havde noget som helst med noget som helst at gøre, og ja. Det var lidt spøjst. Tak. Lars Bo, hvor længe var du i Norge? Jeg var deroppe i 16 måneder. Nå. Hvordan havnede du derop? Jamen, jeg var blevet færdig som inden for militæret og startede i noget ventilation. Og det var sådan lidt sæsonarbejde dengang, så det sluttede ret kort tid efter, altså 4 måneder, tror jeg, arbejder med det. Og så gik jeg arbejdsløs, og så havde jeg støttet min kammerat i at tage op til Norge. Han havde arbejdet for Røde Kors, Dansk Røde Kors, før. Og han var så taget herop som leder, og hans kone var taget med derop, og en af vores fælles veninder. Hun skulle så derop, vores fælles veninde, hun skulle så efterfølgende derop. Og så havde vi egentlig en aftale om, at vi skulle tage derop sammen. Men så var jeg sgu lidt for kujonagtig. Så vi skulle mødes på Korsør station, togstation,
Det var før broen og alt det der. Så der skulle vi mødes derovre og tage toget til Norge sammen. Men det var kun hende, der havde rygsæk med. Så hun kørte afsted, og jeg var inde i en dårlig periode dengang, fordi at jeg havde et hasmisbrug på 1,5 år cirka. Og det kørte mig fuldstændig ned, og sådan, så det var også noget af det. Men så, så tog hun afsted, og så snakkede vi sammen, og det var ikke små ting, jeg hørte i den anden ende af telefonen, der foregik nogle gange, når vi snakkede sammen. Og så, men hver gang så prøvede hun at få mig til at tage det op. Og så den sidste undskyldning, jeg kom med, det var, at jeg ikke havde nogen penge, så sagde hun, giv mig dit kontonummer. Okay. Og så var jeg nødt til at tage det op, og det gjorde jeg så. Og så var jeg deroppe i en måned, hvor jeg gik bare i gang med at hjælpe og sende nogle vagter og sådan noget, selvom jeg ikke fik løn. Men det var fint nok. Og så, eller sådan, jeg hjalp lidt på sidelinjen, ikke? Og så blev jeg ansat efter en måned, og så min første arbejdsdag, den var også det lidt spøjst. Det var jo ikke 3P, men alligevel skete der lidt. Jeg ved ikke, om vi har lyst til at høre det. Jo. Der var aften før, der havde der været sådan en større fest midt inde i det her hotel her, som var sådan 3 grene ud. Og der var sådan en bjælkehytte derinde. Og der havde jeg for første gang fået sådan noget af det der hjemmebrand der, uden at jeg vidste det. Så jeg var bare blevet fuld. Og kan kun huske sådan klipvis af nogle ting der. Og så om morgenen, så lå jeg så på mit værelse, og så kom min kammerat Viggo der, han kom så ind. Og så sagde han, hvad fanden, har du været på druk? Det kunne ses. Så sagde jeg, ja, det har jeg. Så sagde han, nå, okay. Men tillykke, du er ansat fra i dag. Så sagde jeg, jeg starter med en sygedag, sagde jeg til ham. Så sagde han, kan du ikke køre mig ned til togstationen, der var 25 km ned op fra fjellene af, hvor vi boede, ned til. Så sagde jeg, jo, guderne må vide, hvad jeg tænkte på, men det sagde jeg så. Og det var så om eftermiddagen heldigvis, så jeg kunne nå at sove noget mere, ikke? Kom, Asger. Så jeg kørte ham ned der ved en 3-4 tiden, kørte jeg ham ned. Og så kom jeg tilbage, og det var en fredag, og det stedet, det var delt op i et sted med, altså et hotel med 80 enlige asylansøgere, enlige mænd. Og så bagved var der et andet hotel og nogle hytter med familier, der selv lavede mad. Men de der 80 enlige mænd, der var et fælles køkken og en fælles spisesal. Og i alt var der 13 forskellige nationaliteter, og der var folk, der havde været i krig mod hinanden der og så videre, ikke? Så det var virkelig sådan en god suppegryde. Da jeg så kom tilbage, så løber aften der, så fik jeg at vide, at de ville gerne kalde til møde, alle de her asylansøgere, der var i de her 80 egentlige. Og det var min første ansatte dag, ikke? Så jeg satte mig hen. Den eneste, der var af personaler foruden mig, det var sådan en lille kvinde, sød kvinde, men hun havde været rengøringsassistent, da det bare havde været hotel. Og hun var sådan lidt skræmt for de der asylansøger en gang imellem. Men der var kun hende og mig til at finde ud af, hvad der foregik. Så vi satte os i et hjørne af sådan en stor forhal, hvor der var sofaer hele vejen rundt og kæmpe panoramavindue, som jeg kunne sidde og kigge ud af der, hvor jeg fra jeg sad. Og så sad der så, der har nok måske været de 60 asylansøgere eller sådan et eller andet. Og så fortalte de så, at vi havde sådan en jobordning, hvor at der var nogen, der havde den mulighed for at tjene lidt ekstra penge. Vi boede så langt væk, så vi prøvede at ligesom skaffe dem nogle flere penge, så de kunne tage toget til Oslo en gang imellem eller sådan et eller andet, ikke? Der var nogen, der sad derude i 4 år og blev helt skøre oven i hovedet af det til sidst. Og den her jobordning, som de så fik lidt penge for, det var blandt andet også at gøre rent i spisesalen. Og nu fortalte de så mig fredag aften, at de ville ikke gøre rent mere. De ville slutte det projekt der. Og den norske kok, han var helt tydeligt spyttet, at hvis ikke der blev gjort rent i spisesalen, så blev der ikke serveret mad. Og altså, snak om dynamit. Så jeg kan huske, at da jeg fik den melding, så sagde det pof,
så så jeg mig selv op fra under loftet af. Så jeg mig selv sidde dernede ved siden af hende Janni der. Og så kan jeg huske, at jeg sagde til mig selv, hvad fanden laver du der? Og puff, så var jeg nede igen. Meget syret. Og så var jeg nødt til at takle det der, jeg sad med der. Og til sidst så fik vi en løsning, sådan, så der var en, der gjorde rent ind i spisesalen mod, han fik noget betaling for det og sådan noget. Og det klarede vi, men det var velkommen til Norges Røde Kors. ja, og det brød jo også nogle grænser ned for, hvad man kan og hvad man ikke kan, og altså hvad ens hjerne kan forstå, ikke? Så der var jo helt sikkert en åbning der til nogle andre ting, hvilket jeg også oplevede en masse af i Norge. Jeg oplevede mange meget specielle ting. Så. Ja. Så det var min måde at komme ind i Norges Røde Kors. Er der andre, der kunne have et spørgsmål til Lars Bo? Altså, jeg synes, at det, du sagde om, hvordan kendskabet til forståelsen af de tre P i virkeligheden har været medvirkende til at skabe lidt dybde i det, du gjorde, blandt andet med din musik. Ja. Jeg synes, jeg oplever også, ligesom, at forståelsen har skabt noget mere kvalitet i det, jeg går og laver. Altså. Og det er ligesom om, at når du er i den der 3P-tilstand, så er det så ubesværet. Ja. Og det, der kommer, har på en eller anden forunderlig måde kvalitet. Mm. En kvalitet, som når man vender tilbage til sin almindelige dagsbevidsthed, slet ikke kan forstå, at man har været i stand til at lave. Altså. Mm. Nogle gange, hvor jeg sidder og skrevet her, så har jeg bagefter læste og sagt, det er jo fantastisk, ikke? Så det kunne være spændende at høre, om der er nogen andre nu, af dem der er til stede, der også har bemærket, hvordan kvaliteten af det arbejde, man laver, måske ændrer karakter, når man er i den der tilstand, som Lars beskrev lige for dig, ikke siden. Helle, det er bare unmute, ja. Jeg unmuter mig. Ja. Noget af det, jeg oplever ved at have mødt forståelsen, det er også i mit arbejde. Og det er lige præcis der, hvor jeg holder op med at synes, at det er mig, der skal løse noget. Eller mig, altså, at jeg bare kan stille mig til rådighed, og så ikke ane en skid om, hvad det er, jeg skal gøre. Men bare have tillid til, at hvis jeg skal sige noget, så kommer det. Og det, jeg oplever ved de klienter, jeg sidder med, det er jo, at jeg spørger tit til, hvad er det for en følelse, du går ud af døren med? Og det, jeg tit hører, det er håb. Eller lettelse, eller lys. Altså, det er altså sådan et eller andet, der sådan tænder noget i dem. Og jeg tænker, og det har jeg ikke, det er altså ikke noget, jeg har haft aktier i, vel? Fordi det er jo noget, som de har fået øje på i sig selv, ved at jeg har ladet være med at fikse noget, ikke? Altså, så det er tydeligt for mig, når jeg lader være med at stå i vejen. Mm. Ja. Ja, dejligt. Tak, Helle. Jeg synes også måske et eller andet sted, at det er karakteristisk ved 3P-følelsen, at det i virkeligheden, at den for at formidle den, behøver man ikke at tale. Eller rettere sagt, jeg vil næsten sige, at når man taler, så er man tilbøjelig til at stå i vejen for den her følelse. Ikke? Altså, og jeg synes, det var så klassisk, at du ramte den der genkendelse sammen med Mette Louise under dit første møde deroppe, hvor dit intellekt fuldstændig var koblet fra. Ikke? Jo. Altså, jeg kunne også, nu er der ikke så mange minutter tilbage, men jeg kunne også godt fortælle lidt i forbindelse med det, du sagde, Søren, med den der tilliden der.
hvis I har lyst til at høre det fra Norge af igen, Norges historie. altså, jeg beskriver noget med min jobskift, men det der skete, det var, at vi var ved at lukke det sted ned med de 80 enlige asylansøgere, så det kun skulle være altså der, hvor at folk selv lavede mad, så det skulle ned til 100. Og i den proces, da jeg havde sagt nej til at få lederjobbet der, så skulle jeg så derfra, og så var det så en anden en, der skulle være der, ikke? Og så var jeg sådan set indstillet på at skulle tilbage til Danmark, og så, men så hørte jeg sådan, så, når jeg, så havde jeg så snakket med nogen, der sagde til mig, at du kan altså godt tage en lederstilling, det kan du godt klare, som kendte mig godt deroppe fra et andet lederpar. Og så havde jeg sagt til hovedkontoret, at jamen, hvis der er noget, så må I gerne, altså jeg vil gerne prøve det, men altså I skal bare vide, det er noget I kan se, det er ikke noget jeg kan se, at jeg kan. Og så begyndte jeg sådan at høre det rygter om, at der var et eller andet sted og sådan noget lignende, men jeg hørte aldrig noget sådan konkret. Så den sidste dag jeg var der, hvor jeg sådan set bare gik og ventede på, at tiden skulle gå, så jeg kunne komme ned til, blive kørt ned til toget, så var jeg oppe på kontoret, og telefonen ringede, og der var ikke nogen af de andre ansatte der. Så jeg tænkte, nå ja, men hvad fanden, jeg tog telefonen, og så var det Unni Green, vores personalleder, inden for hovedkontoret. Hun sagde, hvad laver du der? Så sagde jeg, jamen jeg er sådan set på vej hjem af nu, jeg skal med toget. Jeg går bare lige og venter på at blive kørt ned. Så sagde hun, jamen du skulle være på Godserød Gård. Så sagde jeg, hvad for noget? Ja, du skulle da være overtag for lederen der. Så sagde jeg, nå, jamen du kunne da være rart, hvis I sagde det til mig. Jamen, så sagde jeg, jamen altså, jeg beklager. Men nu er jeg altså indstillet på at skal hjem, og jeg er også lidt mat i knæene, så jeg skal hjem, og det er bare det der. Hvad? Og hun prøvede alt muligt, og så lagde hun på, og så gik der ikke så lang tid. Så ringede den igen, og jeg tog den igen, og det var så en, der hed Ott Bjørke, som var udstationskontakt, altså det var en, der kom ud og besøgte os en gang imellem. Det var noget forholdsvis nyt, men han havde været der en 3-4 gange, mens jeg havde været der inden for hovedkontoret. Og han ringede sig, hvad er det for noget, tager du hjem? Ja, det gør jeg, fordi at, altså, I har ikke sagt noget. I kunne jo ringe til mig og sige, hvis det var, jeg skulle et eller andet. Men nu er jeg indstillet på at skal hjem, og har brug for at komme hjem og holde fri. Så sagde han, hvor lang tid skal du bruge? Og så blev jeg sådan lidt, altså jeg var paf over, de spurgte, at jeg ville være leder. Og nu var han villig til at bare give mig noget fri, og så kunne jeg komme igen. Og jeg kan ikke helt huske, jeg tror det var 14 dage, jeg skulle hjem. Så jeg kan i hvert fald huske, at jeg kom på Norges nationaldag 16. eller det er den 17. ikke, men den 16. det er der, de fejrer det. Så der mødte jeg ind, og så havde jeg fri dagen efter. Og det skulle jeg så, jeg skulle være der i 2 måneder, eller det blev så 1,5 måned. Og så skulle det lukkes ned. Og så skulle jeg så, da jeg så havde lukket det ned, så tog jeg tilbage til Skarslia, hvor at en af mine venner så og kollegaer var blevet leder. Og så var jeg bare der og hyggede mig. Han havde fået en af de der hytter, som vi virkelig havde ønsket, at personalet kunne få lov til at bo i, men som vi ikke havde fået lov til. Så jeg tog derned, og så jeg havde penge på kontoen, og så jeg tog bare en liggestol, og så lagde jeg mig ud og kiggede ud over dalen og hyggede mig. Og vi spiste lidt god mad sammen og fik nogle gode snakke, og sådan han passede sit arbejde undervejs. Og så blev jeg ringet op igen. Jeg ved ikke lige, hvordan og hvorledes det foregik, men i hvert fald havde de fundet ud af, at jeg var der. Så spurgte de, jamen, kan du ikke overtage Fossheims sjøstation? Jo, det kan jeg godt. Så jeg tog derover, og så, det skulle så lukkes ned efter 1,5 år. Men jeg skulle bare være der midlertidigt for lederen, så jeg regnede med, det var en måneds tid eller et eller andet, for han var slidt. Det var den første også, jeg havde. Altså, det var virkelig, der var knald på de der job der. Men så endte det med, at de slog stillingen op, eller de spurgte, om vi ville søge den, og det gjorde jeg også, en, der havde været der rigtig længe. Og så fik jeg den stilling også. Så det hele kom sådan bare dumpende, og jeg havde ikke, hvad kan man sige, jeg havde bare tillid til det, og jeg havde ikke travlt med noget, og ja, var bare i flowet på en eller anden måde, ikke? Så det er meget genkendeligt nu, at jeg er kommet tilbage til det, og det er rigtig dejligt at være kommet tilbage til det.
Det er det eneste rigtige sted at leve fra, som jeg ser det. Og det har været savnet længe. Så ja. Lars, er det ikke en meget god nåde at stoppe på? For så... Jo, det tror jeg. Hvis der skal være en chance på at stoppe mig, så er det nok her. Okay. Så vil jeg gerne runde af med at sige tusind tak. Det har været både været belærende og meget underholdende også. Jeg håber, at vi kommer til at høre dig optræde med din musik. Ja. Og også at du begynder at lave dine egne musikker og skrive nogle sange. Ja, det ville være spændende at få gjort. Tak for i aften. Ja, tak fordi I lyttede med alle sammen. Tak for i aften. Og delte. Tak for i aften. Hej hej.